Hvad så, Jette? Gældafesten i år, bliver det rent maskebal eller hvad? Kære afgangselever, selvfølgelig skal I danse lancier i år. Men vi kan jo ikke lave det sædvanlige gældafest. Vi kan jo ikke holde spisning her med 1000 mennesker og forældre, der kigger på og alt muligt. Nej, men så må vi finde på noget andet. Masker og handsker. Vi laver et maske-handskebal, som jo passer til tiden lige nu. Og det kan også godt passe med de fine galakjoler. Og så kan vi måske danse hver klasse for sig, eller flere sammen. I badkart. Lærerne kan træne i løbet af foråret sammen med eleverne, så alle kan danse. Og det vil sige, den 7. maj, når vi holder galafest, så kan vi se jer alle sammen danse rigtig flot. Men